det var pokker. Jeg har fået dit lead, mand, gris. Ja. Den er lidt noget. Har du været chip? Ah, den tager chip, det er ikke. Krogger han igen? Ja, krogger nummer 2. Åh, så har du dræbt ham 2 gange, mand. Nå, det er sgu da godt. Du har dræbt nogen af 2 gange. Nej, kom nu. Igen? Det var hans ult. Det var hans ult, så han ved at være færdig. Ja, yeah, du fik ham, mand! Nice, mand. Fucking nice. No, no mad, no kill. No, no mad, no skill. Og der kæft, du selv rent på no mad, din knold. Jeg må da godt sige det. Transfer.